God morgen og velkommen til den fantastiske morgenmotion med Frederik Hugger. Ja, alle sammen kan I komme op, rejse jer, og så begynder I at gå på stedet. Gå, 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 gå. Hey, dig der! Op med dig! Gå på stedet! Gå, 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 og så høje knæløft. Kom, langsomt op med knæene, stille og roligt. Helt op med dem. Gå, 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 og så strækker vi os frem med maven, tilbage med ryggen, frem med maven. Og tilbage med ryggen. Frem med maven. Tilbage med ryggen. Ned over fødderne. Og så går vi lidt igen. Gå, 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 gå. Jeg har egentlig en meget smuk mave, når jeg selv skal sige det. Gå, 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 gå. Se så på det. Det er kortere end morgenturen normalt er. Ja, og op med benene. Op med benene. Desto højere op, desto mere motion giver det. Gå, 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 gå. Så drejer vi os. Først den ene vej, så den anden vej. Så lidt ned i knæ. Så lidt mere ned i knæ. Mere ned i knæ. Mere ned. Mere ned. Drej igen. Og længere ned. Mærk, hvordan det spænder i kroppen. Så tager vi lidt for skuldrene. Tilbage. Højre. Så til venstre. Så til højre. Så til venstre. Så til højre. Så til venstre. Husk at kigge efter hånden. Så går vi lidt på stedet igen. Gå, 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 gå. Og så begynder vi at tage armene med. Forestil jer, at I tager et hoved. Tag godt fat i håret. Og så ligesom tvinger det ned i knæet. Kan I forestille jer det? Ja. Tag godt fat. Så lige ned. Giv lige et knæ til hovedet. Store bevægelser. Store bevægelser. Jeg tror, hvis jeg er ved at komme lidt tæt for kameraet. Jeg går lige lidt tilbage. Bup, bup, bup. Så igen. Så stiger jeg ned. Hopper jeg op. Slår fødderne sammen. Op. Slår fødderne sammen. Op. Slår fødderne sammen. Op. Slår fødderne sammen. Op, slå fødderne sammen. Op og op og slå fødderne sammen. Husk at vende kroppen hver gang I hopper. Hop. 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 Nå, nu når vi er varme, tager de trøjen af. Så begynder vi med albuer. Hey. Det er albuer til højre. Albuer til højre. Husk at rotere i hofterne. Albuer til højre. Husk at rotere i hofterne. Venstre. Læg mærke til en større rotation. Stå på tæerne. Roter hofterne. Yes. Ja, smuk. Vi begynder nu at sætte dem sammen. Ah ja, vi skal lige have dem fra nedenaf. Husk, vi roterer stadigvæk. Med benene, begge veje fra. Og nu tror jeg, at jeg begynder at sætte dem sammen. Yes. To albuer. 1, 2, 3. 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Jeg vil ikke opfordre jer til at gøre det på hinanden. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Husk, albuer skal bruges, når man er tæt på modstanderen. Og jeg skal vist være tabt min bukser igen. Det er vist ikke noget nyt. Nu tager vi albuer ovenfra. Her ser I fra den ene. Og albuer ovenfra fra den anden. Nej, det er åbenbart ikke noget, jeg gider at vise jer. Jeg viser jo kun albuer fra den ene side. Ah, der kommer jeg der fra den anden side. Ej, ja. Det er godt nok slemt at se mine albuer. De er overhovedet ikke så gode, som de var engang. Nå, nu kører vi dem sammen. Først fra den ene side, så den anden side. Ja, I kan se, hvordan det går. I kører dem bare hurtigt. På den her måde kommer man over modstanders parade. Ja, og det er vist alt det morgenmotion, jeg kan holde til. Lad os stoppe her. Ja, vi stopper her.